Action. Og god aften og velkommen. Klokken er 6:30. Vi har siddet og spillet computer hele dagen. Nu spiller jeg det der Cities Skyline. Jeg spiller et andet end Trovejers Universe. Jeg er også ved at være træt. Jeg vågnede 5 minutter i 8 i dag. Jeg tænker på lige at spise 2 mader med hønsesalat. Så jeg kalder bare den her video min aftensmad. Simpelthen bare for at lave noget video. Jeg laver ikke noget. Jeg går bare rundt. Jeg er gået til i situationen, den lejlighed her. Men det er jo dejligt forår udenfor. Men det er der så også næste år. Eller næste år igen. Så jeg har ikke nogen planer, men jeg skal ikke ud for at smittes med det der coronavirus. Og så er det farvel til YouTuber John her. Men jeg skal da i hvert fald løbe godt, hvis der engang bliver mulighed for at få en test. Om man har haft coronavirus, så vil jeg gerne have det. Det kommer der nok om nogle måneder, der kommer sådan noget hjemmetest. Jeg har set, de har sat sådan nogle hvide telt op i en fældepark i København. Jeg har så ikke tænkt mig at cykle derind. Ja, så skal man stå i kø flere timer, da jeg har biler og sådan. Det har jeg så ikke tænkt mig at gøre. Men jeg kunne da godt tænke mig at vide, om jeg har haft det. Om jeg så er immun over for det, så jeg bare kan gå ud og leve mit liv nu bag med lidt. Et eller andet har jeg haft sidste par uger her. Eller jeg har også nu. Jeg har både forkølelse og høfeber og alt muligt. Jeg har alt muligt samtidig. Så nej, det er det, man ikke ved, om man, når man har haft en gang coronavirus, om man er så blevet immun over for det. Det er der noget, der tyder på, at det er man ikke. Fordi folk, der har været smittet, bliver smittet igen. Det var bare for, at jeg er ret træt at høre på det her. Det har sådan nogle ambulanceudrykning der. Hvis det er min bil, jeg har sat kamera på at køre, og kører der ambulance bagved. Det er til at blive tosset af oven i hovedet at høre på. Så. Men jeg har lige fundet nogle nye muligheder i det der spil. Det har jeg haft 2 år. Det er sådan en pakke med industri, så man kan udvide sin by med forskellige former for industri, som landbrug og skovbrug. Minedrift og olie. Så i stedet for sådan nogle standardfabrikker, man bygger i byen, så kan man sætte sin egen industri. Jeg har bare ikke vidst, hvordan man gjorde det. Men det har jeg så. Jeg har lige kigget på noget YouTube. På noget video YouTube. En gamer-youtuber, der hedder Beefer, som laver en masse videoer. Han har rigtig mange millioner visninger. Han har lavet nogle 2 år gamle videoer, hvor han viser lidt den industri. Så tænker jeg, ej, ved du hvad, det må jeg altså lige lade. Det har jeg haft i 2 år. Jeg har bare ikke sat mig ind i, hvordan det virker. Nej, det er i stedet for de der standardfabrikker, man bare laver sådan nogle zoner med standardfabrikker. Man spiller sådan gule zoner til fabrikker, så kan man begynde at opbygge sin egen industri. Bygge som skovdrift, landbrug og så arbejder de der arbejder i byen, de arbejder sig på mine fabrikker og industri, i stedet for sådan nogle tilfældige fabrikker. Så noget lige, jeg ved ikke helt, hvordan det virker. Men det er det, jeg sidder og kigger på. Det har jeg så haft 2 år. Så det er først nu, jeg har fået til at virke. Så er der også en masse andet sikkert, jeg ikke kender. Yes. Jeg ved ikke, hvornår den her video kommer online. Så når jeg bliver færdig med at spille. Jeg skal som sagt, jeg tror bare, jeg vil stoppe med at spille, og så vil jeg se Netflix. Det gør jeg bare ikke til lige nu. Yes, så
Det er 5 minutter. De der frikadeller i går der, de var altså rigtig gode, dem skal jeg have nogle flere af. De der frosne frikadeller. Kåre, det er bare for lige at lave en video, så hvis I er interesseret, vil jeg bare sidde og spille hele dagen. Det er flot vejr, solen er ved at gå ned nu. Yes, godt.